Hej, jeg hedder Ole Gregersen. Jeg arbejder med konverteringsoptimering i Optuner. I dag skal jeg rent faktisk bestille et nyt tag til min udstue, så jeg har været lidt på nettet og kigge på priser og muligheder, og jeg har været ret overrasket over, så dårligt jeg faktisk synes, at de store byggemarkeder er på nettet. Så jeg fik lyst til at lave en lille video her for at vise dig, hvad det er for nogle problemer, jeg synes, de her webshops har. Og det kan være, at du kan lære noget af det, og få lidt indsigt i, hvad det er, der er svært for eksempel dine brugere. Okay, så jeg ved, at jeg skal have et Fastlock Uni klar tag. Så det kan jeg selvfølgelig google på. Det har jeg gjort her. Og jeg får en række forskellige tilbud. Jeg har faktisk valgt at bruge de organiske søgeresultater, og jeg springer icopal.dk over, for det er leverandøren. Der kan jeg ikke købe produktet. Så langt er jeg kommet. Så hvis vi starter med den første her hos Stark, så kommer jeg ind på en eller anden form for, landingsside for den her tagplade. Det er lige præcis den her tagplade, jeg skal bruge. Prisen den er stærk, 171 kroner er fin. Men til gengæld så er størrelsen ikke rigtig. Jeg skal altså bruge en større plade, nemlig den her 350 cm plade. Så nu er gode råd jo dyre. Hvordan kommer jeg videre herfra? Hvis nu jeg allerede har fundet ud af, at Stark har den bedste pris, så synes jeg, at det her det er ret tungt. Jeg kan ikke klikke ind og se de andre priser. Jeg kan heller ikke bruge den her prisforklaring til noget som helst. Den leder mig bare over på en anden side, der slet ikke har noget med det at gøre. Så i virkeligheden sidder jeg lidt fast her. Nu skal jeg så være så motiveret som bruger, at jeg ligesom investerer noget tid her og siger, okay, jeg vil faktisk gerne, købe den her plade, men jeg kan bare ikke finde ud af, hvordan. Det synes jeg er ret uheldigt. Har du spørgsmål? Ja, jeg har det spørgsmål, og jeg vil gerne vide, hvad det her koster. Så nu skal jeg altså sidde her og udfylde. Det gik jeg faktisk i gang med. Jeg skrev faktisk mit navn, mit telefonnummer og en e-mail. Og så nåede jeg herned. Vælg din forretning. Først var jeg i tvivl om, at det her det var et website, der var lavet til butikkerne, sådan så de kunne købe hjem. Men det tænkte jeg, det er for åndssvagt. Det må simpelthen være de forskellige Stark-butikker rundt i landet. Men hvad er det nu lige for en Stark-butik, der er min? Jeg bor her i Vandløse, men den ligger lige over på grænsen til Frederiksberg. Så, der var jeg heldig, den var lige der. Men altså, det er simpelthen for tungt at skulle sidde og lede frem til det. Så det her kan du godt være, at jeg lige faldt fra og tænkte, jeg prøver lige at se, om jeg kan finde en anden webshop. Og nu er jeg så landet hos Silvan, anerkendt byggemarked. Det ligger lige rundt om hjørnet. Igen, en eller anden form for landingsside, og her har vi så alle produkterne. Den her produktopstilling er virkelig usekset og ret rodet at se på her. Men jeg kan da godt finde frem til, at det er den her plade jeg skal bruge. 3500 mm, af den her. Så, jeg ved, at jeg skal bruge 32 plader, så det er jo bare at gå i gang. Så jeg trykker 32. Jeg er lidt i tvivl, om jeg skal trykke Enter eller ud, eller hvad jeg skal gøre. Men jeg prøver at trykke Enter her. Skidt, der ikke rigtig noget med. Okay, jeg siger køb. Så ser vi lige, hvad vi får ud af det. Din vare er tilføjet din indkøbskurv. Ja. Den her besked er jo nu forsvandt den lige her. Men den her besked er selvfølgelig interessant nok og bekræfter. Nu fik jeg faktisk så lyst til at se min kurv. Allerede nu kan jeg så undre mig lidt over, at de 32 plader, de ikke er lagt i kurven. Hvad kommer det til at koste samlet det her? Så den bekræftelse, der ligger her, synes jeg simpelthen ikke er god nok. Og jeg undrer mig over, at det ikke bliver vist, hvad produktet rent faktisk kommer til at koste i den her sammenligningssituation, jeg er. Jeg kan jo heller ikke gå til kassen, for der er jo ikke noget i den. Det synes jeg er lidt tungt. Det kan være, det er fordi, at de kræver en interaktion mere. Nej, de har jo sagt, det er lagt i kurven. Okay, det er vist også en ommer. Så er vi på 10.4. Klik og byg. Her har vi også de samme produkter. Uniklar 3,5 meter. Ja tak. Jeg skal bruge 32. Når jeg trykker Enter her, så bliver produktet ikke lagt i kurven, så vidt jeg kan se. Jo, så 32 blev lagt i kurven. Det fik jeg så ikke at vide hernede. Der skete noget visuelt. Den her blev grøn. Betød det så, at jeg skulle lægge i kurven, eller har jeg nu lagt 64 i kurven? Okay, det er heller ikke helt entydigt, synes jeg. Men i første omgang kom det dog i kurven. Og så kan jeg gå over her og se den faste pris. Den bliver så ikke opgivet her. Og det tager også lidt tid at læse siden ind, så jeg kan få rettet til mine 32. Ja,
okay, hvor var det billigst? Det fandt jeg jo så stadigvæk ikke ud af. Nu er jeg nødt til at gå og vente på, at Stark får nosset sig sammen til at svare på den her besked. Herover hos Silvan, der synes jeg ikke rigtigt, at jeg kan få lov til at lægge det i kurven. Og kun her hos 10.4 er det altså lykkedes mig bare sådan i første omgang lige at få justeret og finde ud af, at prisen er 8.000. Så svært kan det være. Det synes jeg overhovedet ikke giver mening. Jeg håber, at de her webshops får justeret på de her ting, så vil de i hvert fald være tættere på at få mig konverteret som kunde eller til kunde.